lige for tiden, der får vi spist mange jordbær. Og det gør de også her i den nye historie, jeg arbejder på. Gizmo, Ella og Drageøen. Nu vil jeg lige vise, hvordan man kan tegne sådan et jordbær. Så det bliver rigtig fint. Så tager vi lige bladene her. Og stilken. Og så giver man den bare lige sådan nogle buer her. Et lækkert jordbær.